Verden er i krig. Danmark er en del af de krige. Det er vores Folketing valgt. Vi har valgt Folketinget, så vi er alle medansvarlige for, at Danmark er i krig. Det ansvar må vi tage på os og åbne dørene for dem, der er på nød og på flugt. Jeg forholder mig ikke i denne klumme til de store og meget alvorlige ting, der sker i verden lige nu. Jeg er inderst inde rystet over, at vi på en forholdsvis oplyst klode ikke kan finde ud af at fungere, uden at skulle slå hinanden ihjel og vise kræfter. Jeg frygter, at historien gentager sig. Vi har før i verdenshistorien set menneskeslagtninger og sindssyge handlinger, og nu, lige nu bliver vi mindet om noget af det i DR's store nye dramaserie 1864. Måske er det godt at få repeteret noget af det, noget af det, der er blevet glemt eller fortiet. Men tilbage til det, der optager mig i det nære. I byen Vrå, hvor jeg slår mine folder, er lige nu 10% af byens indbyggere de fremmede. Dem jeg ikke rigtig ved, om vi får lov at blive naboer med, eller måske venner med. Et gammelt ord siger, en fremmed er en ven, du ikke har mødt endnu. Måske er nogle af de fremmede vores nye venner. De har forskellige farver og taler forskellige sprog, men fælles for dem er, at de er på flugt. De har ikke andre muligheder i deres liv lige nu. De er på flugt. Jeg synes, det er tilladt at stille spørgsmål til de fremmede om deres kultur, deres vaner, deres liv, deres vej til os, deres fortid og deres fremtid, deres religion og deres livsindstilling. Det er tilladt at stille spørgsmål, så længe vi gør det af nysgerrighed og et ægte ønske om at blive klogere og måske forstå noget, vi ikke har mødt før. Vi skal ikke gøre det af nyfinhed og ønske om at være bedrevidende og belære om vores eneste rigtige. Jeg er ikke fortaler for, at vi skal ændre vores grundlæggende holdning, vores menneskesyn og vores opfattelse af, hvad der er rigtigt og forkert. Men alene for, at vi skal lytte og blive klogere. Jo mere vi ved, jo mindre farligt er det i vores hverdag. På byens højskole har vi også, ud over de, der er på flugt, en del af dem, der er kommet lidt længere. De har fået opholdstilladelse på grund af umenneskelige forhold i deres hjemlande. De har også forskellige farver og kæmper med at lære det danske sprog og med at forstå den danske kultur og humor. Det er nødvendigt, hvis de vil have et fortsat liv i Danmark. Og det er de fleste store ønske. Ikke fordi Danmark er bedre, men her kan vi dog stadig leve uden frygt for at få bomberne i hovedet hver nat. Jeg havde for ikke så længe siden en samtale med en mand i Syrien, asylansøger, veluddannet og flygtet fra et godt job i et internationalt firma i Syrien. Jeg spurgte, hvorfor dog flygte, og svaret var, min datter døde i et bombeangreb. Min søn måtte færdigopereres for hofteskred i kælderen på hospitalet på grund af et bombeangreb og er nu handicappet. Min kone var ude at handle, men kom ikke hjem. Jeg ved ikke, hvor hun er. Jeg kan ikke mere. Jeg vil ikke dø i en krig, jeg ikke ønsker og ikke forstår. En dag kom en elev for at få fri et par dage. Hans mor og hans lillebror på 14 år lever en kummerlig tilværelse i Tyrkiet sammen med 100.000 andre kurdiske flygtninge. Eleven ville gerne have fri for sammen med sin onkel fra en dansk provinsby per telefon og råde og overtale den 14-årige til ikke at gå ind i krigen, heller ikke på kurdisk kristens side. Desperationen var åbenlys. USA's udenrigsminister John Kerrys ord i TV-avisen om det amerikanske ønske om at træne og bevæbne kurderne fik pludselig kød og blod. Deres historie rører mig, ligesom mange af de andre historier, jeg hører fra de fremmedes hverdag, og de mange historier, jeg hører fra den almindelige danske hverdag. Fælles for dem alle er, at mennesker, der har en historie, er kød og blod. Vi har alle ret til at have en anstændig tilværelse, og vi det har det stort set per definition, kan kun blive menneskeligt rigere og klogere ved at lytte til hinanden og til de fremmede. Sammen kan vi måske i løbet af nogle generationer lære at forstå, at krige ikke er en særlig hensigtsmæssig løsning at værne om livet og kloden på.